Jamen, hvem har ikke på et tidspunkt i sit liv været fascineret af slanger? Og mennesket har jo været fascineret af slanger. Vi tænker på Adam og Eva, Kleopatra. I nordisk mytologi, der har vi jo Midgårdsormen, som jo faktisk også er en giftslange. Så man må sige, at det altid har fascineret os mennesker med slanger.